gør sig nogle forhåbninger om at køre til semifinalen senere i aften. Skifter det Kruse Hansen har gjort det godt. Det er i aften, det er spændende at følge ham. Jonas Startsmaster. Og der gik start. Nicky Pedersen snupper starten. Det er Kruse Hansen på pladsen. Det er Salt. Tumler lidt med den. Martin Smolinski kører sig op på andenpladsen. Det er Nicky Pedersen. Sidste omgang, Nicky Pedersen i front foran Martin Smolinski. Det kommer nok til at tage